Mathias, der er smæk på tribunen, der er pyre, der er sprudlende indløb, alt muligt, men på banen, der synes jeg personligt ikke, eller de får ikke nok ud af det. De har nogle chancer, som de hæfter sig ved. Næs hæfter sig ved tre store chancer i første halvleg. Men jeg synes jo, det er alt for ineffektivt, og jeg synes, det er trist, at vi smider 2 point i Aarhus. Ja, og vi har reddet jo altså et point, fordi vi er jo bagud i, indtil, hvad bliver det, 90 plus, plus minutter. Det er selvfølgelig meget, meget, meget vigtigt. Meget vigtigt, og Falk sparker den ind. Det plejer han, det er ikke tit, han scorer, men jeg er egentlig enig i, at vi er så ineffektive i første halvleg. Vi har 3 rigtig store chancer, hvor vi skal score. Simpelt, Victor Claesson har en, jeg mener, det er Lea, der hætter den ned til ham, hvor det er en 100% chance. Diogo har også en, og Elianussi får også en, hvor han opsnapper den. Så og jeg føler egentlig, at vi er i god kontrol i første halvleg. De siger det også selv. GF har jo i realiteten ikke nogen chance i første halvleg. Anden halvleg spiller vi så ikke optimalt. Nej, der står GF på ind. Første halvleg, eller anden første halvdel af anden halvleg. Lukker dem ind via især deres stødebolde, som de får rigtig mange af. Ja, meget ærgerligt over, at vi ikke er bedre i første halvleg til på vores chancer, fordi at vi kunne realiteten have lukket kampen, føler jeg lidt i første halvleg med at score en enkelt, og så kørte toget derfra. Men det var ikke tilfældet, og det bliver vi straffet på rent pointmæssigt, selvom at første halvlegs præstation egentlig var udmærket og godkendt fra min side af. Vi mangler bare lige det mål. Og så går der sådan som ventet lidt kort bonanza i den til sidst fra Sundberg, og ender med et rødt kort til Dick, som Næs ikke er tilfreds med. Han står faktisk og venter på et frispark til Næ eller til Dick, så måske et gult kort til AGF. Andersen, ja. Så hvordan ser du det? Jamen, det sker jo lige her nede om bagved os, og jeg har en rimelig god vinkel, og jeg tænker også i starten, at jeg kunne også se, at jeg fløjtede, jeg var lidt. Jeg kunne også se, at det var Kevin Dick, så jeg vidste ikke lige helt, hvilken vej det var. Og jeg følte egentlig, som Næs også siger, at det ville gå vores vej, men det gjorde det så ikke. Og jeg vil sige, ud fra reaktionen, nu har jeg ikke set den igen rigtig langsom. Jeg har kun set den på store skærmer, der var det lidt svært at se, men Næs reaktion, det er ikke en mand, der plejer at gå så meget efter dommerne. Han har lidt udbrud en gang, men jeg synes, det var meget i dag, og det er nok en grund. Jeg synes også, at jeg så PC lige var nede og havde en snak også, så Næs var meget utilfreds, også meget, over for fjerde dommer og så videre. Præcis, og ja, og han nævner det også her, og man går ud fra, at han har set den igen, så ja, jeg tror, at de har en sag der, men jeg har ikke selv set den igen, så jeg skal ikke sige for meget. Men altså en af de der kampe, hvor jeg jo faktisk står og er rimelig utilfreds, særligt i anden halvleg, og det ligner et nederlag, så får vi godt nok et point, men det vil jeg indrømme, jeg har svært ved at glæde mig. Jeg synes, det der fylder er, at vi smider 2. Nordsjælland sætter point til i dag, Midtjylland sætter point til. De gule tager til gengæld førstepladsen. Det irriterer mig jo voldsomt, når vi bør tage til Aarhus og tage 3 point fra et hold, der nu ikke har vundet i 5 kampe. Det synes jeg simpelthen ikke er godt nok, selvom vi har lidt eller selvom vi har spil og chancer. Det kommer vi selvfølgelig til at følge en hel masse op på i mandagstrænerne i morgen. Er der noget, du lige vil lukke af med? Hvad ser du? Hvem gør det godt fra os i dag? Udover Falk, som jo skal have kæmpe cadeau for at klappe til den der. Ja, vi kan jo tage hul på vores man of the match i morgen allerede. Jeg tror ikke, det kommer til at ændre holdning, men det kan jo være, at der sker lidt undervejs. Men Bjørn Meling synes, jeg spiller en rigtig god kamp. Jeg synes, han viser sig frem som at være en klassebak. Rent defensivt, der er han suveræn. Jeg synes, han er rigtig høj klasse, og der er mange, der har skudt på PC og så videre. Det der er altså bare en signing, der er top, og fra en anden hylde. Nu snakker vi meget hylder, men jeg synes, han var rigtig god, lukker af for det meste. Så det er nok ham, jeg vil fremhæve primært. Det er kæmpe respekt herfra. Der er ikke så meget der. I kan jo lige skrive, hvem I synes er man of the match, og Mathias og jeg i Kåre, som vi plejer man of the match i morgen. Eller, er det faktisk Hilda i morgen? Det ved jeg sgu ikke, om du har smidt mig på forhånd. Det er faktisk lidt i tvivl om. Det skal jeg lige have tjekket. Det tror jeg faktisk måske, at det er. Eller er begge to. Det kigger det på. Det finder vi ud af. Nå, vi lukker her fra Aarhus, så vil vi trille hjem. Ellers så ved I, hvem man of the match er nu. Ja, lige præcis. Hvad sidder vi hjemme, David? Ja, vi er hjemme kl. 2 i nat eller sådan noget. Så hvad synes vi om de her kampe kl. 7? Jamen, vi synes, det er lort, og vi har kæmpe respekt, ligesom med Næstrup, for dem, der tager turen herover. Ja, kæmpe respekt. Og er træt på arbejde i morgen, som Næstrup sagde. 1, 2, 3. Forsag FC. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.